Preben, du har jo inviteret os ud her i Tvillingegården, og det er jo for at gøre måske lidt reklame for, der er jo julemarkedet, det har I hver år herude. Ej, der er noget, vi aldrig kunne finde på, sådan lave reklame. Nej. Jamen, det er rigtigt, at den 2. december, ja, der er der julemarked, tradition tro på Tvillingegården. Det er lørdagen før første søndag i advent, og der er julemarked fra kl. 10 til kl. 16. Og der plejer at være fint besøg, for der sælges mange fine ting på Tvillingegården. Der er jo et værksted, der laver mange gode ting. Der laves juledekorationer, der sælges blomster, og der er nogen, der har nørklet og strikket forskellige ting. Så det er et traditionelt julemarked med alt, hvad det indebærer. Også æbleskiver, gløk og selvfølgelig kaffe og kringler og den slags ting. Og en tombola. Så der er både præmier og man kan få noget at spise, og man kan købe en julegave måske. Man kan få nogle små ting at spise her, altså ikke decideret smørbrød og sådan noget, men det, der hører julen til, når der er julemarked, det kan man få. Er det jer selv, der står for mange af de ting, I sælger herude? Det er faktisk alt sammen noget, der er produceret herude, og så til Tomboland får man selvfølgelig fra forskellige forretningsdrivende, der er så venlige nogle gaver, og så er vi så heldige, at forskellige gartner på Fyn hvert år skænker nogle blomster, som sælges herude til julemarkedet. Så på den måde der får venneforeningen et ganske pænt overskud fra julemarkedet. Mm. Og det bliver brugt til de forskellige aktiviteter og hvad det ellers foregår på Tvillingegården. Og nu sidder vi jo herinde i de her gamle fine lokaler, og der er også en ting, folk kommer til for det her julemarked. Det er jo der, man kan være heldig at redde sig en billet til åben air. Ja, men vi har da mange billetter til salg. Vi har 1200. Ja. Så der bliver solgt billetter til julemarked, ja, og det gør vi også i år. Ja. Og i modsætning til de foregående år, så har vi flyttet billetsalget til kl. 14. Og det har vi gjort, fordi vi synes jo godt nok, det var lidt tidligt, folk skulle stå i kø, og når det var koldt, og der ikke engang var lukket op til julemarkedet, når billetsalget startede kl. 10. Og så ville vi give folk chance for, at hvis flere stillede sig i kø sammen, så kunne de jo skifte, hvis de stod i kø, og på den måde afløse hinanden, og så gå ind og se på julemarkedet, få lidt varme, og måske også få en kop kaffe, nogle æbleskiver, eller hvad man nu ellers ville have. Og det var egentlig bevæggrunden for at gøre det. Så det er for at give lidt bedre service, man kan sige, at så slipper folk. Det er jo ikke sikkert været super varmt. Det er ikke sikkert. Det er trods alt i december. Ja. Ja, det var det, vi gerne ville. Om det bliver opfattet sådan, det må vi finde ud af undervejs, men det gør vi så på om 3 uger cirka. Og så skal vi lige slå fast, det er klokken 2 og ikke klokken 10, man møder op i år. Ikke klokken 2. Ja, jeg ved ikke, om man møder op klokken 2, for ja, der er nogen, der har ringet eller antastet mig, når jeg går rundt i byen og spurgt, hvornår skal vi komme for at se, om vi får en billet? Og så må jeg sige, at der giver jeg ingen garanti. Der skal man næsten tage soveposen med at komme dagen inden. Jeg vil sige, så meget behøver man nok ikke. Nej. Men vi plejer jo at have udsolgt på ganske kort tid. Sidste gang var det på under en time. Ja, det er 2 sidste gange på under en time. Og det er på trods af, at hver enkelt kun kan købe 10 billetter. Så vi håber da også, at der er rønne på billetterne, når vi sælger dem nu her. Og vi har jo til med 10 års jubilæum. Så ja, når vi mødes den 15. august til Open Air, så er det 10. gang, der er Open Air på Tvillingegården. Det er jo en stor ting herude. Altså det Open Air er jo med til at sponsorere mange af jeres altid igangværende projekter. Er det ikke rigtigt? Jo, det er jo rigtigt. Det har været så heldigt, at vi har, bortset fra det første år, haft udsolgt hvert eneste år. Det må være dejligt. Det er det også. Og selvom vi har søgt at holde nogle lave billetpriser, så er det stadigvæk lykkedes også at få et overskud. Også fordi vi har nogen, der støtter os som sponsorer. Mm. Og de penge må kun bruges til forskellige konkrete projekter. Det vil sige, at vi har fået en pavillon, som utrolig mange bruger hele året rundt. Man kommer ud med sin madkurve, man kommer ud med kaffe, eller man sætter sig bare derude. Det er folk fra området, det er folk langvejs fra, det er plejehjem, der bruger det. Og det er vi utrolig glade for, at det bliver brugt på den måde. Så har vi også fået, her hvor vi sidder inde, her har vi fået jordvarme, et stort jordvarmeanlæg, som er finansieret. Vi har fået nyt tag på værkstedsbygningen, og lige nu er vi så i gang med at renovere, totalt renovere for et stort beløb, selve annexet, så det bliver shined op, og så det kan holde, og så man kan lave aktiviteter derhenne, blandt andet sådan nogle mere rustikke ting, som malergruppen kan være der, og der kan være andre former for værksteder, som kræver lidt bedre plads, end det vi ellers kan tilbyde. Så det ser vi frem til, at vi kan få afsluttet inden for et års tid.
Så de her penge, I tjener ind, de får hurtigt ben at gå på, men man kan så sige, at jeres sted, det udvikler sig også hele tiden. Det udvikler sig, og ideen er jo netop, at der kommer flere aktiviteter, så der er endnu flere, der kan få glæde af at komme herud på stedet. Mm. Og så skal vi jo så komme ind på programmet, det kender I jo så også nu. Ja, det gør vi. Og jeg må så sige, så er det første gang, vi kun kender det delvis. For ja, vi har jo altid fire navne på. Ja. De tre navnene kender vi. Kan du løfte sløret for dem? Ja, det vil jeg da gerne. Vi starter med Christoffer Brodersen. Mm. Han har været før. Han har også været i området før. Ja. Christoffer, han er en fantastisk sanger og underholder, og man kan rigtig føle, hvordan han har udviklet sig fra at være måske den lidt mere stille type til en, der virkelig kommer ud over scenekanten. Og han evner utrolig mange genrer, fra de stille sange til noget fædrelandssange til noget, hvor de virkelig kan rocke. Og det gør han med en fantastisk stemme. Og det er jo nok meget sigende, at her i starten af året, der havde man på den nye arena i København, det store spillested, ja, der havde man en Queens musical, We Rock You, der havde Christoffer hovedrollen. Og det får man altså ikke, hvis ikke man er helt oppe i toppen af dem, der kan noget. Og det kan han virkelig. Så vi glæder os til at præsentere ham, også med nogle nye input i forhold til, hvad vi ellers har oplevet. Så det er en stor stemme, der kommer og besøger? Det er en stor stemme, der igen kommer på besøg. Ja. Så har vi derefter Susanne Elmark, en af Danmarks bedste operasanger. Men så tror folk, at nu skal vi bare have opera. Nej, der kommer opera, de der klassiske numre, som alle er begejstrede for. Synger hun operette, og hun synger musical. Så vi får virkelig et bredt repertoire af nogle af de sange, som vi ved, at publikum faktisk rigtig godt kan lide. Ja. Og så har hun en stemme, der er så utrolig flot. Hun er efterspurgt i hele verden. Så vi er lidt stolte af, at vi også kan få sådan et navn til at komme herud. Og så kan jeg så godt sige, at Susanne og Christoffer, de har jo er til optrådt sammen. Og det er der måske en lille chance for, at vi ser herude. Jeg har lagt billet ind på, jo, at de skulle give et af de helt store numre, nemlig det, der hedder Barcelona. Det var det, der som Sting og så en cavalier, en operasanger fra Spanien, de sang som det helt klassiske nummer ved indvielsen eller ved åbningen af Olympiaden i Barcelona. Det er en klassiker inden for den genre, og det er så bragende flot. Jeg er sikker på, at vi nok skal komme til at høre. Det mener du, det kunne du godt lokke dem til. Jeg er sikker på det. Jeg har fortalt Christoffer, at det står højt på ønskelisten. Jo. Så må ikke det kommer. Og så er vi så heldige, at vi også har fået Jesper Lundgaard til at komme. Og Jesper Lundgaard, han turnerer jo ærtil med et specielt show, et Elvis-show. Ja. Og der har han jo en fire musikere med. Og så vil man sige, så bliver der noget, der virkelig kommer ud over scenen, og hvor vi får alle de store numre fra Elvis' repertoire. Så og det er jeg sikker på, at så kan man slet ikke sidde stille. Det falder i god jord herude, tror du det ikke? Det er jeg helt overbevist om, når jeg så, hvordan man også i år var med på, når der kom lidt mere gang i musikken, at folk var vilde med det. Jeg er sikker på, at det kan Jesper klare, så man vil gå hjem fuldstændig høje. Men med de her tre, der har du jo også, ligesom jeg synes, I havde i år, så spænder I lidt vidt igen, kan man sige. Der er lidt forskellige genrer der. Det vil vi utrolig gerne, at der er forskellige genrer. Og det, vi lægger vægt på, det er, at man kan sige, at det på en eller anden måde passer sammen, og at der er kvalitet hos de sangere og musikere, der kommer her. Det er noget, vi lægger meget vægt på, at vi synes, der skal være kvalitet, så man ikke bliver spist af med noget. Og så har vi også et fjerde nummer. Der skal jo være fire numre, eller det har vi altid haft. Ja. Og vi har også et på beding. Og det vil du jo så godt fortælle mig, når det kun er mellem os to, Preben. Ja, det kunne man jo sige. Men jeg kender dine evner til at formidle videre. Jeg kan jo sige det sådan, at vedkommende, og det er ikke bare en, men det er faktisk fem, men den ene er en, som alle kender. Mm. Og når man siger navn, siger noget.
man kan også bare sige nogle bestemte forestillinger, så siger man også det. En dygtig musiker, en dygtig komponist, som ikke bare er kendt i Danmark, men man vil egentlig godt kan sige, at han har lavet verdens hit. Nu er det sådan, at en kontrakt så langt frem i tiden ønsker vedkommende ikke at indgå, så først en gang efter jul kan vi få et svar på, om det kan lade sig gøre. Men vi tror bestemt på, at det kan lade sig gøre, for indstillingen er positiv. Men det er kun et spørgsmål om tidshorisont. Og det er så lidt at gøre med vedkommende siger, at jeg er ikke helt ung, så jeg vil ikke sådan love noget væk alt for langt frem i tiden. Men vi tror på, at han har et godt helbred, og at han dukker op sammen med sin sangerinde, sammen med sine tre musikere, og giver en fantastisk koncert for Tvillingården. Så kan folk begynde at gætte, om de kan gætte personens navn, jo. Ja, det kan de godt, og der er frit slag for at gætte. Men det er i hvert fald en person, som alle vil kende, når de hører navnet. Ja, så. Og jeg vil sige næsten fra den mindste til den allerældste. Så det bliver spændende at se, hvornår løfter I så sløret for det sidste navn, vil du det tro? Det gør vi så snart vi har det. Jeg vil tro, at vi skal omkring 1. februar. Ja, før at personen vil lave en kontrakt, kan man sige. Okay. Det er min vurdering, at vi kommer derhen omkring. Så jamen, det bliver spændende, Preben. Og man kan så sige, bare for at folk ved det, at det er Tvillingegården, og det er den 2. december, og det er kl. 14, hvis folk vil redde sig en billet, kan man sige. Ja, der starter billetsalget. Ja. Og vi sælger lige så langt til at være billetter, og der er kun én ting at gøre, det er jo at stille sig i kø. Yes. Og så ekspederer vi efter den rækkefølge, vi nogle gange står. Og så kan man jo sige, jeg synes jo, det er meget service-minded, at hvis man er et par stykker, jamen så kan de en gå ind og få noget æbleskiver, og så kan man bytte plads. Ja, det er jo det, vi gerne vil opnå, ja. Og på den måde, det er for skabt en god stemning. Det bliver, vi kommer jo herude og ser køen, fordi den plejer at være lidt lang i hvert fald. Ja, sidste år var den rigtig lang. Ja. Og vi kan sige, næsten alle fik billet sidste år. Det er jo så også meget ret, når man tager turen. Der var nogle få stykker, der ikke fik billet. Men jeg vil sige, vi kunne måske på, lige da vi solgte billet, have solgt mellem 50 og 100 flere. Ja, men man kan så sige, at I holder fast ved grænsen. Den hedder altså 1200, selvom I kunne måske sælge 2000 billetter. Nej, jeg tror ikke, vi sælger 2000. Men som en sagde til mig, der ringede i går, for at spørge om billetsalget, jamen det, der er vigtigt også, det er, vi synes, det er så hyggeligt arrangement. Mm. Og hvis vi fylder for meget op, så bliver det lige pludselig ikke hyggeligt mere, fordi så er der ikke plads til, at man kan være der. Og det tror jeg er meget, meget vigtigt, at vi holder fast i, at det skal være sådan, at man føler, at det ikke er alt for trængt. Så der er den hygge til stede, frem for, at det bare drejer sig om at få flest muligt ind. Jamen, man kan jo se fra i år af, at altså det der med, at folk har piknikkurven med, og de kan sidde ved et bord og der er rimelig god plads rundt omkring, selvom der er mange mennesker selvfølgelig. Ja, ja. Men man skal også sidde så tæt, man kan høre hinanden klap. Ja, jo, det kan man jo i hvert fald. Ja. Så på den måde, der tror jeg, det er vigtigt, at vi holder fast. Og vi startede oprindeligt kun med tusinde, fordi vi troede ikke, der kunne være flere. Så fandt vi ud af, at vi kunne faktisk godt være nogen flere. Men vi er også fuldstændig enige, at grænsen er altså her. Så ikke flere end 1200? Nej. Okay, men Preben, vi ses ude til jeres julemarked, og så, ja, velkommen. Så må vi se, om det og går hurtigt. Jeg håber selvfølgelig, at vi ser rigtig mange ude for at købe billetter, og for at gå til julemarkedet. De er meget velkomne.